Hej. Hvordan kan det være, at du er her i dag? I har indkaldt mig. Det er rigtigt. Hvilke områder af dit liv oplever du behov for støtte? Det er i hverdagen. Jeg har brug for støtte. Både til at komme ud af døren, til at få tjekket e-boks og komme ud og handle og få noget struktur i hverdagen. Ja. Har du fået nogle diagnoser stillet af den læge førhen? Ja, jeg har fået stillet angst og depression og PTSD. Okay. Og hvad er dine ønsker for din fremtid? Det er at leve et normalt liv. Jeg vil gerne komme ud på arbejdsmarkedet, have råd til at komme på ferier og slappe af. Okay, det har jeg forstået. Formår du at komme ud i din hverdag? Ja, nogle gange. Min PTSD og min angst trigger mig rigtig meget, fordi jeg hele tiden skal være på vagt. Men jeg elsker at komme ud og gå ture, og låner derfor nogle gange min nabos hund, som hjælper mig med at komme ud. Okay. Og jeg ses også tit med nogle veninder i nogle perioder. Jeg har en meget tæt vennekreds. Okay. Når du så ser dine venner og veninder, er det så dig, der tager initiativ til at se dem, eller er det dem, der kommer til dig? Det er typisk dem, der gør det, fordi at jeg ikke har overskud til at række ud til dem, fordi jeg ikke vil være en byrde for dem. Formår du at handle og lave mad? Ja, jeg handler cirka hver tredje dag, men formår ikke at lave mad, fordi jeg ikke har overskud til det. Derfor bliver det meget tit noget nemt og noget hurtigt. Usundt mad. Jeg har også en tendens til at overspise, fordi jeg ikke får den mæthedsfølelse, som alle andre får. Okay. Hvad med rengøring? Ja, jeg tager det tit i små etapper for at få overskud til det. Så den ene dag, der kan jeg støvsuge, og den tredje dag, der kan jeg så pudse vinduer. Okay. Og så er vi så kommet til sundhedsforhold. Hvad er dit forhold til mad? Jeg får spist, men det er ikke altid, at jeg lige har overskud til at lave noget. Så derfor bliver det meget tit en frysepizza eller noget kage til aftensmad. Okay. Har du angst derhjemme? Nej, jeg har heldigvis ikke nogen angstanfald derhjemme. Det sker kun, når jeg er ude for hjemmet. Og jeg kan få nogle mildere former for angst, når jeg for eksempel får at vide, at jeg skal til nogle større sociale arrangementer, hvor der er flere forskellige mennesker. Okay. Men det var faktisk bare det. Tak. Tak for i dag.